siger, kærlighed gør blind, og der er ikke rum på gulvet. Han taler om at stoppe med flyvningen. Nu hvor han er kommet så godt i gang. Det er jo helt grotesk. Og hvad med hensynet til den gamle cirkusdirektør, for ikke at tale om den lille Silas og den, alle vennerne? Ja, der er flere ubesvarede spørgsmål, som vi nok vil få opklaret. Vi spoler i tiden.